barn. Og et uægte barn blev i kirkens dogmatiske tro betragtet som et syndigt. Det var et syndigt barn, som faktisk var bestemt til fortabelse. Men hans mor var husholderske på en af de største gårde i Sindal-området, og alt tyder på, at det var gårdmanden, der var far til Martinus, men man kan jo betale sig for mange ting, så det blev en herr Thomsen, der blev indskrevet i kirkebogen. Og hans mor, der var husholderske, hun kunne jo ikke tage vare på Martinus og så stadigvæk beholde sit arbejde. Så hun fik sin halvbror og hans husbro til at tage sig af Martinus, og de havde i forvejen 11 børn. Men de største havde så forladt hjemmet, men med Martinus, der var der 3 drenge tilbage i hjemmet. Martinus, han beskriver dem som gode og kærlige plejeforældre, og han voksede op i et lille landarbejderhus med en lille smule jord til, der hedder Mortskilde Vad, som senere er en af Martinus' trofaste støtter, er blevet renoveret og er lavet til et museum. Men barndomshjemmet var på det tidspunkt, som landarbejderhuset var på det tidspunkt, med dyrene, der var beboet i den ene halvdel af huset, og menneskene i den anden halvdel af huset. Og Martinus, han var jo et fattigt barn, så han blev som børn på landet, de blev betragtet som billig arbejdskraft, så han blev sendt ud på landet som hyrdedreng og som arbejdsdreng. Og på den måde fik han jo en meget, meget begrænset skolegang. Da jeg selv blev bekendt med Martinus' opvækstvilkår, blev jeg meget, meget forundret og forbavset, hvordan han kunne blive den, der i Bibelen er profeteret som talsmanden den hellige ånd. Den, der skal skrive et værk, der forklarer os alle ting, og som så siden bliver til Bibelens forestillelse, det tredje testamente, som eller åndsvidenskab. Og det er jo et værk på omkring 6.000 sider, så det er jo et ufatteligt lysvæld, der kom ind på jordkloden i kraft af Martinus. Men mit udgangspunkt her i foredraget, det er en analyse og argumenter for, hvilken betydning ernæring den har for vores fysiske, psykiske og også vores åndelige velbefindende. Og helt overordnet, så giver Martinus os den viden i sin bog Den Ideelle Føde, hvor han anviser, hvad det er den ideelle og afgørende ernæring for jordens menneskehed. Martinus, han havde jo ikke i sin opvækst nogen kendskab til vegetarisme, men han havde en meget stor lidenhed med dyrene og kunne ikke forstå, at de skulle slagtes og at man skulle bruge dem som ernæring. Men det fik han jo at vide, at det var der overhovedet ikke noget, man skulle sætte spørgsmålstegn ved, fordi at ingen mennesker kunne leve uden at spise kød. Og det er jo også en af de argumenter, man hører for kødspisning i dag. Men der er sådan forskellige små anekdoter om Martinus, og med hensyn til den kødernæring, han blev sådan tvunget til at spise, at han havde det meget dårligt med det, og han var engang ind i en slagterforretning, hvor han faktisk blev rigtig dårlig af at være i den der sådan drevende principzone. Martinus, han gennemgår selv det, han benævner som sin ilddåb i 1921, og der kommer han, får han en bevidsthedstilstand, der han selv benævner som kosmisk bevidsthed, og det er en bevidsthedsmæssig klarhed, der giver ham svar på alle spørgsmål og svar på, hvad er livets mening. Og den bevidsthedstilstand, den forandrede jo hele hans væremåde og hans evne til at kunne gennemskue alle ting. Og en af de ting, som han blev klar over efter den oplevelse, det var, at han skulle nedtrappe sit indtag og holde ophør med at spise kød. Men Martinus, han gør sig jo ikke til dommer over eller fordømmer nogen deres valg af ernæring.
Og han viser meget, meget stor forståelse for, at ernæring det er en kulturel norm, som de fleste mennesker er underlagt. Og han prøver på bedste måde, og han gør meget ud af at forklare, at det er en meget stor belastning for vores organisme og vores udvikling, den animalske ernæring, og det er, og den vil vise sig i vores livsvilkår og vores tilværelse ved at fortsætte denne animalske ernæring. Og Martinus han påviser jo gang på gang i sit hovedværk, Det tredje testamente, at den største erfaring, man får, den får man gennem de lidelser, man gennemlever. Og gennem lidelserne, der udvikles man, og man får nogle erfaringer og en indsigt, der gør os i stand til at få en forståelse af, at man skal ændre sin væremåde. Og det er det, som gør, at den kultur, man har for den animaliske ernæring, den skal gøre en begribelig, at det er en forkert ernæring, man har, og selvom at det er det normale for mange mennesker i vores kultur i dag. Og der anbefaler Martinus jo i sin åndsvidenskab rigtig mange steder, at det er den plantebaserede kost. Og allerede i 1933, der udkommer hans bog, Den ideelle føde, og den belyser, hvad der er den ideelle føde for jordens menneskehed. Men Martinus, han belyser jo også, at vi er stadig væk under en udvikling fra en meget primitiv dyrs tilstand til en mere og mere forfinet form for åndelig og levende udvikling. Og menneskene, de er nu kommet frem til en udviklingsstadie, hvor at den meget grove dyriske ernæring, som dominerer vores kultur i dag, den har nogle meget store konsekvenser. Og det viser sig også inden for sundheds- og sygdomsforskning, at den animalske ernæring, den har konsekvenser og giver nogle sygdomsforløb og der er en sammenhæng med ernæring og de livsstilssygdomme, som vi ser i vores samfund i dag. Og Martinus beskriver jo også, at man, nu var det fra 33, han skrev den bog, at i fremtiden, og det er jo faktisk det, vi ser i dag, at der vil sygehusene udvikle sig til kæmpe store byer, og man kan alligevel ikke tilfredsstille det behov, der er for behandling af de livsstilssygdomme, som vi påføres af den ernæring, vi har. Men det er man jo ved at komme frem til, at der er en helt klar sammenhæng. Og så har vi jo så også fået meget fokus på klimaforandringer, og det viser jo så, at det også er en årsag fra den animalske kødproduktion. Men sådan i det store hele, der viser alt frem over, at vores organisme, den kræver en meget stor omstilling til nogle forfinede og renere ernæringsprodukter, end dem, vi ser i vores kultur i dag. Jeg har lidt problemer med min stemme. Hvad er der mere, vel? Nej, jeg har sørget for det. Ja. Martinus, han forklarer med logiske argumenter i livets bog, at reinkarnation er et faktum. Og han forklarer, at karma, hvordan karmaloven fungerer, hvordan der er en sammenhæng mellem årsag og virkning. Og i Bibelen er der jo også udsagn, der siger, at som du sår, skal du høste. Og det er jo en eviggyldig sandhed. Og analysen, den giver jo så den forståelse af, at igen Martinus' åndsvidenskab, at vi er evige væsener, og vi er selv den dybeste årsag til vores skæbne. Og Martinus, han giver en forklaring over, at vi er evige væsener med en evig åndelig struktur, som han benævner overbevidstheden.
Og den struktur, den indeholder også det begreb, som hedder skabeevnen, hvor at vores talentkerner, de er en evig realitet, og det er den evne, der er grundlag for, at vi kan skabe en normal og sund organisme. Og det er den evne, der påvirkes af vores livsførsel, altså af vores ernæring, af vores tanker og vores handlemåde. Og der analyserer Martinus også, hvordan, og det kommer jeg senere frem til i det symbol, jeg vil vise med, hvordan den animalske ernæring, den er årsag til drab på en helt anden måde end den plantebaserede kost. Og det er vigtigt for at få den forståelse af, og det giver Martinus også igennem sit symbol nummer 7, der hedder livsenhedsprincippet i verdenssandhed. Og det er jo et fantastisk symbol, der egentlig viser, at hele symbolet beskriver et levende væsen. Og det levende væsen har en evig struktur, hvor at jeget ligger, og skabeevnen ligger her i den hvide cirkel, og så er det skabte ud i den yderste ring. Men samtidig viser det også, at et levende væsen består af levende væsener. Og hvis det her det er et menneske, så kunne man sige, at det er organerne i et menneske med nyrer og lever og lunger og hjerne. Og vores organer består jo af et levende væsen, hvis det her det er nyren, så består nyren jo af et jeg med en skabeevne og af de celler og små animalske livsenheder, der er det, der gør nyren til et levende væsen. Og det er et princip, der går igen i alle organerne og i alle levende væsener. Og Martinus, han er jo helt fantastisk til at beskrive nogle principper, der går igen i alle systemerne. Og derfor har han jo også beskrevet, at der er nogle forskellige livsbetingelser, der skal være til stede for, at man kan manifestere sig og komme ind i den fysiske verden. Og det kræver jo, at man har en organisme. Og den organisme, den består jo så af de forskellige organer og livsbetingelser, som gør, at de organer lige bestemt kan være i den organisme. Men samtidig er det også et væsen, som har organet er også et makrovæsen for sine mikrovæsener. Og derfor er princippet er sådan, at man er et makrovæsen, der danner hus eller man livsbetingelser for mikrovæsener, men samtidig er man et mikrovæsen på et makrovæsen. Og det makrovæsen for vores vedkommende, det er jorden. Og Martinus han beskriver tre kosmos, hvor at mellemkosmos, det er det kosmos, som menneskene bebor, og menneske og dyrene. Og så er der et makrokosmos, og det er der, hvor at jorden og planeterne og universet har til huset, og så er der et mikrokosmos, hvor alle mikrovæserne har deres livsbetingelser. Men princippet er, at man er et makrovæsen for sine mikrovæsener, men samtidig er man selv et mikrovæsen for et makrovæsen, og vi er så jordens mikrovæsener, som vores menneskene og dyrene på planeten Jorden er mikrovæsener for Jorden. Og Martinus beskriver, at vi faktisk er hjernecellerne for Jordens organisme. Men Jorden er jo også et mikrovæsen i en galakse og er et organ i vores solsystem. Og solsystemet er jo så en mikrovæsen i et større system. Og på den måde så er de principper, de er gældende for alle livsbetingelser
i den fysiske verden. Og der er en undtagelse, og det er jo det, der er fantastisk ved Martinus' symbol her, fordi det faktisk beskriver et alt omfattende gigantvæsen, der indeholder alt skabt og alt levende. Og det er det guddommen, som er omfatter alt. Og der er ikke noget over guddommen eller under eller ved siden af, så guddommen står uden for det princip, men er et alt, en alt omfattende væsen. Men jeg synes også, at man, når man får kendskab til de her principper i livsenhedsprincippet, at hvad er det, der gør, at en livsenhed har de bedste betingelser? Og der foregår der jo rigtig meget forskning i dag omkring behandling, og der tænker jeg specielt på organtransplantation, hvor at man er jo blevet meget, meget dygtig til at finde en forligelighed mellem et menneske, der har et sygt organ. Det kan så være nyren eller hjerte eller lunger, der er mange forskellige transplantationsmuligheder. Og der kan man så finde den forligelighed ved at lave nogle meget, meget komplicerede og forfinede analyser. Men alligevel, selvom man kan finde en forligelighed, der faktisk næsten passer til det menneske, der skal have implanteret det organ, så er der jo noget, der ikke passer. Og det er fordi, man ikke kender de åndelige strukturer bagved. Man ved ikke, at det organ med de mikrovæsener, de er bestemt er inkarneret i den organisme, fordi der er et fuldstændigt sammenfald med det makrovæsen, altså lægens udviklings- og det levende væsenes udviklingsstandard. Det passer fuldstændig til mikrovæsener og organets standard, når det er i vores normale organisme. Og hvis man så vil finde et organ, der passer, så kan man jo ikke lave en fordelighed mellem de der åndelige faktorer. Og derfor, det er ikke noget, Martinus har skrevet, men det er noget, jeg har tænkt meget over, fordi at man kan jo sagtens lave de der transplantationer rent teknisk, og man kan også lave de der helt fantastiske forlivsundersøgelser. Men alligevel vil organismen jo gerne afstøde organet. Det er jo ikke noget, man har for altid, hvis man får et organ implanteret. Så er det jo et organ, der skal holdes nede af immunforsvaret fra den organisme, hvor man implanterer det, så at det ikke afstødes. Og det får man jo så medicin for, der dæmper ens immunforsvar, for at organet vil blive og blive accepteret af organismen. Og det er ikke fordi, jeg sådan ligefrem har læst det i videnskabelige tidsskrifter. Det er man ikke rigtig kommet frem til de analyser, men jeg synes, at det lyder meget. Det lyder meget rigtigt, at der er selvfølgelig en årsag til, at man ikke bare kan implantere et organ i en anden organisme. Og det er jo også det, man vil finde ud af i fremtiden, at der er nogle andre faktorer end de rent fysiske. Og det er nok det, jeg lige vil sige om det. Og så vil jeg lige sige, at de der små mikrovæsener, som har til huse i vores legemer og i vores organer, de er selvfølgelig fuldstændig afhængige af, hvilke livsbetingelser vi giver organerne og mikrovæsenerne i vores organisme. Og der er Martinus meget klar i sin advarsel og i sin analyse af, at hvis man har et misbrug, og det kan være et misbrug, der kan starte i det små, og så efterhånden udvikle sig til en afhængighed, og det kan være af narkotiske stoffer, det kan være alkohol og medicin og mad og rygning. Der er mange dårlige vaner, man kan sammensætte det under, men det, der er det fatale ved et misbrug, er jo, at hvis det fortsætter liv efter liv, så vil man i den overordnede og evige struktur, der er i alle levende væsener, der vil man få ødelagt de talentkerner, der er de, den årsag eller de
de mekanismer, og de lever, det er jo også levende væsener, som, eller det er en evig struktur, som dannes i kraft af ens udvikling og ens evne til at enten leve i et sundt eller et usundt, en usund eller sund eller usund organisme. Og der vil man jo så få ødelagt den skabeevne, som er årsagen til, at hvordan ens næste organisme bliver, når man reinkarnerer i sit næste liv. Og der er Martinus meget sådan beskrivende med, at det kan få meget fatale konsekvenser, hvis man fortsætter et misbrug liv efter liv, så vil man ikke mere være i stand til at skabe en normal og sund organisme i sit næste liv. Og det er jo det, som vi kan se, hvor at der fødes børn med psykiske og fysiske handicap, og der kan være mange problemer med en krop, der ikke fungerer optimalt. Og jeg har engang været i studiegruppe med Svend Åge Rossen, og han har jo haft en lang karriere som skolepsykolog, og han havde en tanke og en teori om, at de adfærdsforstyrrelser, vi ser i dag med ADHD og borderline og sociale problemer med at kan indordne sig i samfundet, at det mente han, han kunne se, at det kunne måske skyldes det store alkoholindtag, vi har her i vores kultur. Og unge mennesker er jo meget, meget eller store forbrugere af alkohol, i hvert fald i nogle områder. Og man har jo ikke rigtig nogen forståelse fra politisk side til måske at kunne begrænse det alkoholindtag, som unge mennesker de praktiserer, ved at man kunne sætte aldersgrænsen op for, at det overhovedet er lovligt at købe alkohol. Men det kan være, det kommer så. Men alligevel synes jeg nok, at der er unge mennesker, der også er ved at tage et afstand fra at have de der gevaldige drukfester. Men i forhold til, da jeg var ung, er der jo slet ikke nogen sammenligning med det, man indtager i dag. Og det er jo med stor bekymring, man som forældre sender sine unge mennesker ud i samfundet. Men derfor synes jeg, at det kommer man i hvert fald til at tænke på, om ikke der er en sammenhæng der. Men alligevel så synes jeg, når man tænker på, hvordan vores samfund er indrettet med, hvordan vi tager os af handicappet, psykisk og også fysisk handicappet, og giver dem et livsforløb, der er, at der er jo ikke noget, der er perfekt, men det er i hvert fald et noget i vores samfund, hvor man har en handicaplovgivning, og man prøver at give de mennesker et ordentligt liv. Og på den måde kan man så sige, at, og det beskriver Martinus også, at man får egentlig stoppet den der udvikling med, at man bliver mere og mere skadet, både rent åndeligt og fysisk, ved at man fødes og ikke er i stand til at klare sig selv. Man skal hjælpe til alting. Man kan ikke selv bestemme over sin tilværelse. Og på den måde bliver man jo egentlig stoppet i det udviklingsforløb. Og der er det jo så dejligt, at man kan tænke på et land som Danmark, hvor man i hvert fald tager sig nogenlunde af de mennesker, der fødes i, på den der, med sådan en uheldig udviklingsbane, og hvordan at de får en meget dyrekøbt lidelseserfaring. Og når man tænker på misbrug, så synes jeg også godt, man kan kalde den animalske kødproduktion som et misbrug. Det er et misbrug, som fører vores planet Jorden ud i en stor ubalance. Og det er klimaforandringer med resultat, og kødproduktionen er jo en af de største årsager til, at der er en stor CO2-udledning. Og den er også årsag til, at man har et stort forbrug af vores vandressourcer, og årsag til fældning af skov og urskov for at frigøre areal til dyrkning af dyrefoder. Og så synes jeg også, at misbrug, det er det misbrug, der findes i den animalske dyreproduktion af medicin, har jo været helt fatal med udviklingen af nogle bakterier, som er totalt resistente over for al behandling. Og den,
den store gode, som antibiotika har givet vores menneskehed med behandling af alle mulige infektioner, er fuldstændig ved at være brugt op. Og i dag ser man jo, hvordan tusindvis af mennesker, de faktisk dør af infektioner, som man før bare kunne behandle med en antibiotikakur. Der dør jo rigtig mange mennesker bare inden for EU. Og den animalske kødproduktion, den er jo udviklet, så at dyr ikke mere bliver betragtet som levende væsener, de bliver betragtet som produktionsenheder, og man har jo udviklet nogle slagtemetoder, som er mekaniseret og automatiseret, så man næsten ikke kan forstå, at man kan sidde og lave sådan noget. Og det er jo både inden for slagtebrugene, det er inden for fiskeri, hvor det er store fabrikker, der sejler ud og suger fiskene op af havet og ødelægger havbund og alle mulige andre ting til følge. Og Martinus har skrevet et sted, at man i fremtiden, der vil man se med gru og forfærdelse på vores civilisation, hvordan vi har behandlet dyrene. Og det kunne man godt tænke lidt over. Og der står jo i det gamle bibel i Mosebogen, at du må ikke ihjelslå. Og det er jo en lov, som skulle skelle for jordens mennesker, men den har man så ikke rigtig lige kunne efterleve. Og jeg synes, jeg vil nævne en gammel russisk forfatter, Leo Tolstoj. Han levede fra 1828 til 1910. Han var stor pacifist og moralist og kom frem til ved etiske tanker, at vegetarisme var den ideelle måde at leve på. Og han var for øvrigt også esperantist og var med til at lave sådan en vegetarisk organisation inden for Esperanto. Men han har et udsagn, som jeg synes, der passer rigtig godt til vores situation i dag, at det er, at så længe der findes slagtehuse på jorden, så længe vil der også være krig. Og det er helt klart, det har en sammenhæng. Og så vil jeg godt have det næste symbol. Jeg kan ikke lige huske, hvorfor en knap jeg skal trykke på, for at komme frem til symbol nummer 38. Og det hedder menneskets animalske og vegetabilske føde og den ideelle fødes vibrationer. Det er også et fantastisk flot symbol. Og det beskriver menneskets forskellige ernæringsområder. Og det er sådan en trappeformation, vi går jo op i udviklingen. Og figuren heroppe, det er et symbol på et levende væsen, altså et menneske, og menneskets tre forskellige kostområder. Og den nederste trin, det er så, den animalske ernæringsområde, og det er jo dyr, lever jo af dyr, og det er en del af den guddommelige skabelsesplan, at man har perioder i sin udvikling. Og dyr har perioder, hvor de er kødæder, og nogle dyr har så perioder, hvor de er planteæder, men rovdyrene har jo i hvert fald den animalske ernæring som sin hovedindtægtsernæring. Der har Martinus beskrevet, at farven er der, den orange farve, det er jo tyngdeenergien med det drevende princip som dominans, og solen herover, det er et symbol på Guds skabelsesplan, og der er det den dyriske og det drevende princip, der er det dominerende på det niveau. Og så er det er en livsenhed, en animalsk livsenhed, en mikroorganisme, som er det, som kødet indeholder. Og der er det meget vigtigt at forstå, at den lille livsenhed, det animalske livsenhed, den har jo udviklet en bevidsthed. Den har jo forladt planteriget og kommet ind i dyrerigets udviklingsdomæne, hvor at man har udviklet følelse og smerte og har en bevidsthed, der oplever, at man bliver dræbt, og man bliver
går til grunde nede i det kødædende væsens organisme. Og der er der de livsenheder, de er så tegnet her med gul og grøn, og det betyder, at de har jo en struktur, som skal dræbes for, at den kan komme ind og være livsenhed for det levende væsen. Og der har man den røde cirkel. Og først vil jeg sige, at det er jo et levende væsen, den lille animalske livsenhed med et jeg og en skabeevne. Og så har den et organstof, som er det organstof, der gør, at det er et levende væsen. Og det har Martinus skrevet ind for, at man skal forstå, at det er det, som skal bruges som ernæring. Det er faktisk ikke altså den animalske livsenhed. For der er meget af den animalske livsenhed, der er et affaldsstof, og som lige rester, skriver Martinus, kvitteres med afføring. Men det røde organstof, det er det højst udviklede organstof, der findes i den fysiske verden, og det er det, der skal frigøres ved og kan gå ind og være ernæring og energi ind til det levende væsen, der så indtager det. Og det er de livsenheder, Martinus har symboliseret her, de røde livsenheder, og den proces har jo en meget høj vibration af det dræbende princip for at få omsat de der livsenheder, så de kan gå ind og være ernæring for det væsen, der indtager dem. Og der er der også en sort ring her omkring, og det betyder, at der er affaldsstoffer fra den animalske livsenhed, der skal udskilles, og det er jo så igen afføringen. Og et rovdyrs mavetarmkanal er jo også på anden måde skabt end den menneskelige mavetarmkanal, ved at den er meget kort, og det er meget kort og et meget effektiv proces at få rovdyr og få omsat den ernæring til at få frigjort de der røde organstoffer. Hvorimod, når man så kommer op til næste trin, det er så menneskets, man kan sige sådan lidt blandingskost, hvor at den orange farve, den symboliserer det dræbende princip, som stadigvæk udføres i menneskets domæne. Og så er den gule, det er den humanisme, der er ved at udvikle sig i menneskets bevidsthed. Og den gule sol er blevet lidt mere gul, og det vil sige, at den har fået lidt mere humanisme i sig. Og vi har også brug for ernæring. Man skal have ernæring for at kan eksistere. Vi skal have energi til vores lemmer, og vi skal kan bruge energi for at udfylde de ting, man gerne vil i sit liv. Så der har vi også brug for disse organstoffer. Men i planteriget, der er der en anden vibration, og det er meget vigtigt at forstå, at planteorganismer, det er også levende væsener. Men de har jo ikke nogen bevidsthed på det åndelige eller på det fysiske plan. Og de ligger jo, hvis man tænker på spiralkredsløbet, så ligger de jo faktisk. Dyreriget er jo her med den orange. Det orange domæne, hvor planteriget ligger jo langt tilbage i forhold til dyrenes udvikling. Og derfor er det jo faktisk vigtigt at vide, at plantevæsenerne har jo faktisk nogle gode egenskaber for at være ernæring for vores organismer, fordi de indeholder jo også, det er jo levende væsen, de indeholder også det røde organstof, som er den energi, som vi skal have ind i vores krop for at kan eksistere. Men samtidig så er det jo også, de skal jo også ligesom laves klar til, at vi kan optage det der, frigøre det der organstof. Og det gør man jo så ved at findele dem og koge dem og strege dem. Og det gør man jo også, de mennesker, der spiser af den animalske ernæring, kan jo heller ikke klare at spise råt kød. Det vil organismen jo slet ikke kunne acceptere, uden at den i hvert fald bliver meget påvirket af det.
Og derfor bliver det jo også kogt og forberedt med diverse ting og sager, for at vi kan få det organstof frigivet til at kan være næring. Men det organstof, det er jo også det levende stof i plantevæsenet, men det er ikke et dræbende, det er ikke en dræbende proces. Det er faktisk en proces, der fremmer plantens udvikling. For planten, den har jo levet i uendelige tider i den åndelige verden og kommet ind i den fysiske verden og skal jo ligesom vækkes til live, og det gør den jo ved, at den bliver påvirket af den måde, vi behandler den på, ved at man hakker den og steger den og koger den, og det er det, som den opfatter som en anelsesevne af behag, som er med til at føre den frem i sin udvikling. Og det er jo en anden vibration, der passer bedre til den menneskelige organisme at få frigjort disse livsenheder, som planten indeholder. Og på næste bølgetrin, der er så det, Martinus faktisk er det, der bliver beskrevet som den fuldstændig ideelle føde for menneskeheden. Når vi kommer lidt længere frem i vores udvikling, så er det frugtkødet omkring kernen og frugtkødet i det hele taget. Det har ikke nogen, der foregår der ikke på nogen måde nogen livsenheder, der bliver tilintetgjort. Det er ren energi at få frugtkødet ind som ernæring, og derfor har det også den der vibration, som lige bestemt er, går lige ind i celler og organer som en energi. Og men der er så to pile der, men jeg kommer lige tilbage til det menneskelige valg af ernæring. Og så kommer vi op i næste trin, hvor at vi kommer ind i det, Martinus kalder det rigtige menneskerige. Og der har man jo en udviklet sig til at være mere, man siger, mere transparente mennesker, fordi samtidig med, at vi udvikler og forandrer vores ernæringsindtag, så udvikles vores krop og vores organer og hele vores struktur bliver anderledes, så vi bliver mere det, som hedder androgyne mennesker, hvor at der ikke er vores mavetarmkanal vil ikke have så stor en betydning, som den har i dag for at indføre energi til organismen. Men derimod vil det være det rene frugtkød, og derfor er der stadigvæk det røde organstof, som bliver en af de væsentlige ernæringskilder for mennesker i den overgang, der er mellem det rigtige menneskerige, og så op til at den sidste del af et menneskerige, hvor at man bliver et mere åndelig væsen. Men, og der er den sorte ring, den er jo fuldstændig forsvundet, fordi der er ikke nogen affaldsstoffer, der skal kvitteres med ud igennem afføringen. Så det er også en anden organismestruktur. Og der er solen jo blevet helt fin gul, så det er den rene humanisme, der fungerer og er dominerende i det område. Og Martinus beskriver jo det område, som altså det er jo så det rigtige menneskerige med nogle helt andre livsbetingelser, hvor at den der meget fitterede ernæringskultur, vi har med gourmet-restauranter og alle mulige forskellige måder og kulturelt og fabrikere vores ernæring på, det var fuldstændig forsvinde, og det var mere sådan ren og enkelt ernæring, vi ville indtage i kraft af frugtkød, og så ville det være samtidig med en lufternæring. Men der synes jeg også, man kan sige, at lufternæringen har været væsentlig hele vejen op, fordi de gør i 3 minutter, så har man jo ikke meget energi, hvis man holder vejret. Så det er jo en del af vores ernæring og vores energitilførsel. Men det vil jo så, vores lunger vil blive mere
et dominerende organ for energitilførsel end mave-tarm-kanalen for eksempel er for os i dag. Og det er jo ikke fordi, man så lige pludselig kan sige, nu vil jeg spise sprogføde, for det er vores organisme jo ikke klar til. Det er jo hele tiden et udviklingsforløb, hvor man skal tage hensyn til, hvad er det for nogle, hvad er det for en udvikling, vores organer har, og hvad er det, man har det bedst ved. Og derfor er det jo, at det er planteernæring med de grove fiberstrukturer, der stadigvæk er den ideelle føde for os, som på det vores muligheder udviklingsrige. Og så vil frugtkød blive vores fremtidsernæring. Men der er frugtkød jo også en væsentlig del, så der er jo ikke noget, der bare sådan sker med en meget skarp grænse. Når vi så kommer længere op i visdomsriget, har vi jo ikke mere brug for ernæring, og der er vi jo rent åndelige væsener, og det er symboliseret med den grønne, og så op i den guddommelige verden, hvor det er intuitionsenergien, der er den dominerende. Men det er jo åndelige væsener, eller åndelige tilværelsesplaner fra det sted og så opad. Og det menneskevæsen, der er her, det har jo så tre forskellige kostområder, det indtager. Og der kan man jo godt se, at de mennesker, der er hovedsageligt ernærer sig med animalske ernæring, har jo også de der livsenheder, der ser mere eller mindre sygelige ud, som er årsag til mange sygdomme og mange lidelser i vores kultur. Og det er jo så de samme mikrovæsener som animalske livsenheder, der bliver så destrueret os for at frigøre de grønne, de der røde livsenheder, som ligger bagved, som er det højeste organstof, vi overhovedet kan få ind som ernæring. Og så er det så blandingskosten, som indeholder plantebaseret og det grove plantebaserede kost, og så frugternæring. Og det er jo så det, som udvikler os frem til det rigtige menneske, hvor det bliver, frugt og så lufternæring, der er den primære ernæring. Og det er Martinus, han er jo, skriver jo med om de forskellige trin i evige verdensbillede, og det er et meget omfattende symbol, det indeholder rigtig mange ting, og man bliver i hvert fald meget klog på, hvad er årsagen til, at vores sygdomsstatus er, som det er i vores kultur i dag. Og det giver han i hvert fald mange gode analyser af. Og så kommer vi frem til det der rigtige menneskerige, hvor at vi er færdigudviklet i Guds billede efter hans lignelse. Men alligevel så pointerer Martinus, at det er jo en udvikling, og vi skal igen de her mørke områder. Det er jo ikke noget, man kan hoppe over, fordi man skal jo igennem krig og gru og ulykke og mange andre ting, for at få den erfaring og den kontrast til mørket, som lyset er, og for at komme frem til lyset, der skal man igennem mørket, og de tre kostområder, de er hver for sig en livsbetingelse for, at vi kan udvikle os. Og Martinus, han skriver, hvordan skulle man komme til at opleve det guddommelige højeste lys, hvis ikke det daglige livs oplevelser af ondt og godt kunne gøre menneske til eksperter i kendskabet til alkærligheden og dens indhold af den højeste visdom. Og vejen til lyset er kærligheden til næsten, og alt i Guds skabelse stemmer således med de evige ord, at alt er såre godt. Så det vil jeg slutte.